der overbevisning sådan noget, at når man skal motivere unge mennesker til at løbe sig, så skal de jo vide hvorfor. Og her har vi planen hvorfor. Den har jeg ventet flere år på, at vi kunne give dem. Nu ved vi hvorfor, at man skal øve meget inden, meget mere, end man tror, for at kunne gøre det godt. Vi tager lige et år med klarinetterne til, inden vi spiller os ud over. Tak fordi I var kommet. Det var hyggeligt.